Ser du, hvad jeg har prøvet at undgå? Det er, at ting er fremstillet med en hovedlineal på et arkitektkontor, men at den er lavet som et billedhuggerværk, hvor at alle lige linjer er trods alt lidt kurverede, og så de har en begyndelse og en ende inden overgang til det næste led, nemlig halsen, som bærer koppen til at tage overskuddet fra stearinlyset. Og så ender den op i en skål, som er en lille smule tykkere i kanten, end den er inde i midten. Og så kan man altså skrue denne lille pipe på, således den fremstillingsmæssigt ikke er overanstrengt, men kan gøres for rimelige pengeører. Og så har den altså en tyngde hernede og en form, som gør, folk stoler på, at den bliver stående og ikke vælter. Og trods det, den har den slankhed, som jeg synes vil være smukt for en stage. Det er altså glæden ved materialet.